godt. Vi skal kigge lidt på mikroorganismerne, vi skal kigge på, hvordan er det, de vækster, hvilke livsbetingelser har de, hvad er virus og bakterier, og hvad er det for noget, det her resistens. De fagmål, vi skal have, der er en hel del fagmål, så derfor sidder vi lige hurtigt igennem dem, det kan I altid gå tilbage og kigge på. Hvis vi nu kigger på bakterierne, det er jo den, vi som oftest kigger på, når vi nu kigger ind i naturfaget på C-niveau, jamen så skal den have nogle livsbetingelser. Den skal blandt andet have noget næringsstoffer her, og et eller andet stofskifte. Hvis det nu er en virus, jamen, så bruger den jo cellens stofskifte til ligesom at klare sig. Ellers så en bakterie, den skal bruge kulhydrat, fedt eller aminosyre. Og det er jo det samme, som vores egen celler skal bruge, og bakterierne får den på den måde, at de nedbryder vores celler og bruger så næringsstofferne derfra. Så skal de også bruge jern. Jernet det bruger de til en masse receptorer i deres cellemembran, og derfor så har de brug for jern. Vi har en hel del jern i vores krop, men det er bundet i vores hemoglobin, og derfor så er det ikke frit, sådan at vores bakterier kan bruge det. Så skal de bruge ilt. Nogle de er aerobe, og nogle de er anaerobe. Dem der er aerobe, de kræver ilt for at kan dele sig og vækste, og der er nogle der ikke behøver så meget ilt for at kan vækste, og derfor så hedder de så anaerobe. De skal have en rigtig temperatur. Den rigtige temperatur for vores mikroorganismer, vores bakterier, men det er faktisk den temperatur, vi har i kroppen, så de er 35-37 grader. Det er også derfor, hvis vi putter dem, når vi dyrker på dem, så putter vi dem i et varmeskab, der er de her 37 grader her. Mange af dem de tåler frost, så hvis vi putter dem i fryseren, jamen, så dør de rent faktisk ikke af det. De fleste af dem dør ved 85 grader. Det er også derfor, at meget af vores mad skal varmes op til en kernetemperatur over 85 grader. Dog skal sporerne op på 135 grader for at gå til. Så skal de have en rigtig pH-værdi. pH-værdien for bakterier det er mellem 6 og 8, og det er simpelthen bakteriens enzymprocesser, der er afhængig af den rigtige pH-værdi. Sidst men ikke mindst, så skal de have noget vand. Og vand lærte vi jo bare, hvor vand på GF2, det er det ikke, når vi kommer herop. Der har vi tre typer af vand. Vi har vores hypotoniske væske, vi har vores hypertoniske væske, og vi har en isotonisk væske. Bakterierne de vil helst have en isotonisk væske, og det er jo en væske, hvor molariteten er lige så høj som i vores krop, eller inden for cellen, som den er ude for cellen. Og det gør jo, at der sker ikke noget med bakterien. Hvis vi nu putter den i en hypotonisk væske, det vil sige, at der er ikke særlig meget salt her uden for bakterien, men der er meget salt inde i bakterien. Det vil gøre, at vandet vil ved hjælp af osmose vil trænge ind i bakterien, og derfor så vil den svulme op og springes til sidst. Der er dog nogle bakterier, der har en lidt tykkere cellemembran, som gør, at de ikke er så modtagelige over for det her vand her, og derved godt kan klare sig i hypotonisk væske. Vi kan på den anden måde, så kan de komme i noget hypertoniske væsker, og der er der rigtig meget salt uden for bakterien, og knap så meget salt inde i bakterien. Det gør jo ved hjælp af osmosen, så trækker vandet ud af bakterien, og derved så krummer den sammen og går til det. Igen er der nogle typer af bakterier, som kan klare sig ved det, fordi de har en tyk cellemembran, så kan de klare sig i hypertoniske væsker. Bakterier de vækster, og de vækster hver 20. minut. Det kan man tegne ind på en graf ved at sige, jamen hvis vi har den her formel eller en funktion, kalder man den også, jamen y er lige med b gange 2 i n-te potens, hvor y det er resultatet. B, som vi har der, det er vores startværdi, så det kan være én bakterie, hvis det er det, vi vælger at starte med. Det kan også være 500 bakterier, hvis det er det, vi vælger at starte med. Og n'et her, som er oppe i potensen her, jamen det er antallet af fordoblinger. Så ved første fordobling efter 20 minutter, jamen så vil der stå 1. Anden fordobling efter 40 minutter, jamen der vil stå 2. Og ved tredje fordobling efter en time, der vil stå i tredje potens. Så hvis man starter en startværdi på 1 bakterie gange med 2 i første potens, jamen så vil det give 2 bakterier. Og derved, så hvis man tager den på millimeterpapir, så vil man få sådan en eksponentiel kurve, som man ser her. Tager man ind på logaritmepapir, jamen så vil det blive en ret linje. Så en bakterie, hvis man putter den i en petriskål, så går den igennem nogle vækstfaser. Den har den her læringsfase her, og læringsfasen det er her, hvor bakterien lige skal finde ud af, at nu har den fundet nogle gunstige forhold. Den skal lige suge noget næring til sig, den skal lige have noget væske til sig, så den skal lige vågne op. Det tager et par timer, og så er den klar til at komme over i det, vi kalder for logaritmefasen.
Logaritmefasen, det er faktisk den, vi så før. Den her vækstfase, hvor alle livsbetingelserne er opfyldt, og de vækster fordobler sig hver 20. minut. Det går rigtig, rigtig stærkt. Så kommer den over i en stationær fase, fordi det jo foregår inde i en petriskål. Så der dør lige så mange bakterier, som der kommer til, så der vil være sådan et status quo i det. På et tidspunkt så bliver der dog så meget stor mangel på de her næringsstoffer her, og de her døde bakterier, de kommer til at frigive en base, der hedder ammoniak, og det gør, at pH-værdien den bliver en smule mere basisk, den kommer til at stige, og derfor så går rigtig mange af de her bakterier til grunde, så man får en eksponentielt faldende kurve her. Så går de over i hvilefasen, som er den sidste fase herovre, hvor de enten kan, nogle bakterier kan gå i dvale, og andre de kan simpelthen lave spore og vente på, at der bliver gunstige forhold igen. Vi arbejder med et begreb i vores bog, der hedder virulens. Og virulens, det har ikke så meget med virus at gøre, som man kunne tro, men det handler faktisk om de her bakteriers evne til at trænge ind i levende væv og formere sig ind i vævet og gøre det, at vi bliver syge og får de her skadelige virkninger. Så vi har to begreber. Vi har enten højvirulent eller lavvirulent. De højvirulente, jamen der skal ikke ret mange af de her mikroorganismer til, før der kommer til at skabe det her sygdom og dødelighed. Og ved en lavvirulent, jamen så skal der rigtig mange. Bakterierne de kan også øge deres virulens. Det kan de gøre på en hel masse forskellige måder, så de kan øge deres evne til at skabe sygdom og dødelighed. De kan lave en kapsel eller et slimlag rundt om sig selv, sådan at antibiotikaen har svært ved at komme til den. De har pili på sig, så de kan kroge sig fast i næse og svælg, så de får svære ved at komme af med dem. De kan danne nogle signalmolekyler, så de kan kommunikere med hinanden. De kan lave sådan en biofilm, som lægger sig hen over bakterierne, sådan at bakterierne de ligesom afskyder den her antibiotika, der kommer, og de makrofager, der vil komme. De kan udskille nogle toksiner, som gør, at vi bliver mere syge af det, f.eks. stivkrampebakterien eller salmonella-bakterien kan gøre det. Og sidst men ikke mindst, så kan de lave de her endosporer, altså sporerne, hvor de kan gemme deres DNA-materiale, indtil de får gunstige forhold igen. Virus. Bakterierne de nedbrød jo en celle og brugte dens næringsstoffer til så at formere sig. Virus kravler ind i cellen, og ind i cellen, så er det, der sker her ved A, det er, at virus indlejer simpelthen sit eget DNA ind i cellens DNA. Og så begynder ribosomet, som der bliver dannet det her virus mRNA, som kommer ud af vores cellekerne. Ribosomet, som bare er en kopieringsmaskine, den begynder simpelthen at kopiere det her virusprotein, så det kopierer og kopierer det, indtil cellen den er helt fyldt med virus og må sprænges til sidst. Og så kravler det ind i en ny celle og fortsætter så processen om igen. Og det er derfor, man siger, jamen, virus har ikke nødvendigvis nogen livsbetingelse, fordi de har den livsbetingelse, der hedder, at de skal have en levende celle og den stofskifte til at kunne klare sig. Og det er fordi, de skal bruge ribosomet og DNA'et til ligesom at kan lave deres proces. Vi kigger på sådan tre begreber, når vi kigger på områder eller grader af sygdom. Vi har en endemi, en epidemi og en pandemi. Endemien, det er det her med, hvor man er blevet, altså det er en smitsom sygdom, som er inden for et afgrænset område. Det kunne være for eksempel på en børnehavestue, eller det kunne være på et plejehjem, hvor det er den ene afdeling, der lige pludselig er syge. Det er sådan en endemi. En epidemi, jamen, så er det lige pludselig blevet sådan en større område. Det kan være et helt plejehjem, eller det kan være en hel landsdel, der er nedlagt af for eksempel norovirus eller influenza, eller hvad det nu måtte være. En pandemi derimod, det er det, vi lige har oplevet med corona, at det faktisk er en spredning af sygdom over store dele af verden. Det vi er bange for, når vi kigger på virus, det er fordi virus er rigtig gode til at mutere sig. Det så vi også under corona, jamen så havde vi mange forskellige. Vi startede med en version, og så sluttede vi af her med omikron, som så har formeret sig mere og mere, men det hører vi bare ikke mere om nu. Så det vi er bange for, det er, at de her influenzaer her, de kan vandre fra fuglen af, det er derfor vi er bange for fugleinfluenzaen eller svineinfluenzaen, de kan vandre derfra og over og smitte os mennesker og gøre os syge deraf. Det er også derfor, at man
bliver syg af influenza hver evig eneste år. Det er fordi influenza, selvom det hedder A, B eller C, jamen så kan de faktisk mutere sig en lille smule, så når vores eget immunforsvar ikke kender den, og deraf så bliver man syg hver evig eneste år sammen. Virus kan vi jo så ikke bruge antibiotika til, det kan vi kun til vores bakterier, men virus kan vi jo så give en vaccine, og den vaccine skulle jo så gerne hjælpe os. Det var det, vi prøvede under corona, og det er det, man gør ved gravide og folk over 65 med influenzavacciner. Bakterier derimod, dem kan vi bruge antibiotika på. Antibiotika, det fungerer på et par forskellige måder. Man kan have det, der hedder bakteriostatisk medicin eller bakteriocidmedicin. Det bakteriostatiske medicin, det er det, der går ind og hæmmer bakteriernes vækst. Det bruger man ved infektioner, der ikke er så alvorlige, og hvor borgeren har et velfungerende immunforsvar. Det bakteriocidmedicin, det er jo her, hvor vi bliver alvorligt syge. Det kunne være en blodforgiftning eller noget andet. Og hvor immunforsvaret er udfordret, jamen der går vi ind, og så dræber vi bakterierne, for så har vi ikke et immunforsvar, der kan rydde op. Man kan også vælge at bruge et bredspektret eller et smalspektret. Det bredspektrede antibiotika, det er det, der simpelthen slår en hel række forskellige bakterier ihjel. Også nogle af de gode, vi har siddende på huden eller i tarmen, de fjerner simpelthen bare rigtig mange bakterier. De er ikke at foretrække, fordi det gør også, at bakterierne de kan lære at udvikle resistens over for den her type af bakterier eller antibiotika. Vi har så noget smalspektret antibiotika, og det smalspektret antibiotika, det er det, der kræver, at vi har en dyrkning eller resistens. Det er faktisk derfor, vi dyrker så meget, som vi gør. Jamen, det er fordi, vi skal vide, hvilken bakterie er det lige, vi har i spil her, for at kan tage og bekæmpe lige præcis den. Hvordan er det så, de her antibiotika de virker? Jo, hvis vi nu kigger på penicillinerne, jamen, så det de gør, det er, at de går ind i cellemembranen her og laver nogle huller i cellemembranen, sådan at der kommer den her indstrømning af væske, altså osmose af væske herind, og så kommer der den her udpostning på, og så sprænges den her celle her. Tetracyklin for eksempel, det går ind og så hæmmer det dannelsen af protein inde i ribosomerne. Og til sidst så er de her sulfonamider for eksempel, de går ind og så hæmmer de dannelsen af DNA. Det er de måder, de ligesom angriber de her bakterier på. Det der falder ud her, det er faktisk et plasmid, og det er en del af den genkode, som bakterierne har, som de efterlader til andre bakterier, de skal samle op. Bakterierne de har en hel række måder at danne resistens på. De kan gøre det, at deres cellevæg den får et lipidlag, altså et fedtlag rundt om, som gør for eksempel, at penicillinen ikke kan komme ind og angribe den. De kan lave nogle enzymer, som ødelægger antibiotikaen, så de har simpelthen enzymer inde i sig, så når antibiotikaen kommer hen, så bliver den bare ødelagt. De kan fjerne den her pumpe eller den her optagelsesmåde, bakterien har. Bakterien har nogle måder at optage ting ud fra ekstracellulære væsken af, og det er de indgangsporte, vores antibiotika angriber. Hvis den så fjerner de her indgangsporte her, jamen så kan den jo ikke angribe. De kan også ændre i medicinens mål, altså de proteiner, de skal bide fast i, og til sidst så har de et SOS-gen herinde, og SOS-genet det gør, at når en bakterie den bliver angrebet af antibiotika, jamen så speeder den nogle mutationer op, så den muterer sig og muterer sig og muterer sig, og ser om der ikke er nogen af dem her, der heldigvis skulle overleve. Så det er de måder, de kan danne resistens på. Bakterien de kan også overføre den her resistens, så hvis der er en bakterie, der ved, jamen, hvordan er det, jeg laver for eksempel det her lipidlag rundt om, så kan den faktisk aflevere den her genkode til den anden. Det gør det ved hjælp af det, vi kalder et plasmid, der bliver overført ved hjælp af den her pilus her over til en anden bakterie. Så de kan faktisk dele den her genkode. Det er også det, vi ser på den her måde at udvikle resistens på. Her har vi nogle bakterier. Der er en, der er naturlig resistens her. Det kunne for eksempel være den med lipidlaget rundt om, så den ikke kunne komme ind, altså der kan kæmpe mod penicillin, og vi har nogen, der er følsomme. Når vi så introducerer antibiotika til den her kabale her, jamen så vil den naturlige resistente, den vil afvise, at antibiotikaen overleve. Der er en hel masse af dem, der vil dø, men der er også nogen, der kan lære. Det kan være, at de får i den her SOS-gene får lavet en pumpe, der kan pumpe det her antibiotika ud, og derfor så overlever de også. Lige nu så er alle de følsomme, de er døde. Det vil sige, at der er masser af gunstige næringsstoffer og gunstige forhold for de her bakterier. Så nu vækster de naturligt resistente, og de er været resistente, selvom vi bruger den her antibiotika her.
Det der så er en risiko, det er, at de naturlige hvervresistente, det kunne for eksempel være den, vi sagde, der havde et lipidlag rundt om sig, så den passede på sig på den måde. Og de hvervresistente, som har den her pumpe, som pumper antibiotikaen ud, jamen at de faktisk kan aflevere koden til hinanden, og lige pludselig så har de lært to måder at bekæmpe den her type af antibiotika på. Og så har vi jo lige pludselig fået øget den her udvikling af resistens ganske betragteligt.